Korsett, korsett, hvem kalder? Hvem kalder? For helvede! Jeg ved godt, du har svært ved at tro det, men det var altså... Der var riddere. Riddere? Ja, de så sådan ud. De havde rustninger. Det må have været riddere. Nu tager vi det helt roligt på, ikke? Petra, Palmstrøm. Hun er forsvundet. Ah. Skylder mig 23 kroner. Men det er da klart, når Petra ikke er her. Kan du ikke prøve at forestille dig, at hun er der? Hun er ikke stukket af. Hun er altså der. Hvor er der? Det er jo ikke normalt for helvede. Det er jo en anden tidsalder. Hvorfor må jeg aldrig være med, når der sker noget?